Jamen, det er da faktisk ret godt. Er det Helle? Ej, hold op. Okay, vi kan kun lige skimme, at der er noget. Det er altså godt. Kan du se den? Jo, men altså... Ikke igen, men kameraet med øjnene. I betrækning er så langt væk, så synes jeg, så vil jeg ikke se det så langt væk. Ej, nu ligger den sådan nede, han... En, to, tre, fire, fem. Hundløv og en handløv. Ja. Der er to år ved handløven. Nå, to år. Nå, dem ser vi ikke. De er lige ved at gemme sig. Og der var 12, men de har gemt sig alle sammen. Ej, det passer ikke, der var 5.